Yes. Opgave 1. Givet 3 punkter i rummet A, B og C. Bestem de 2 vektorer AB og AC og beregn vinklen imellem dem. Så jeg starter med at beregne de 2 vektorer, og jeg starter med vektor AB. Tager B-koordinaterne og minuser med A-koordinaterne. Og da det er minus og minus, fordi det er minus 4, så bliver det bare plus 4. Og minus 1 minus 7. Får vi minus 2, 10 og 8. Regner den anden vektor. Og hvor jeg gør lige sådan, hvor jeg minus og C med A. Og der er det igen minus og minus. Så det giver plus 4. Minus 7. Det giver sådan. Yes, så har jeg de 2 vektorer. Og skal nu så bestemme længden. Længden bestemmes. Yes, og der tager jeg så mine koordinater til AB. Sætter op dem. Tager kvadratruden af alle dem i anden, hvor de bliver plusset med hinanden. Får 12,96. Og så gør jeg lige sådan med vektor A til C. Så bestemmer vægten af den. Og det giver så 10,48. Så kan jeg beregne vinklen. Og der siger jeg cosinus til V er lige med og så lige med den ene vektor vektor A til B ganget med vektor A til C. De kunne også godt bare have været defineret, men det spiller ikke en stor rolle. Og så mine 2 længder, som jeg lige forkorter lidt med. Og så finder jeg V. Yes, så vi har altså en vinkel mellem de 2 vektorer, som der er på 53 grader. Yes, opgave 2. Bestem parameterfremstillingen for den linje L, der går gennem punkterne P14, eller P og Q. Så her der starter med at bestemme vektoren PQ. Siger vektor R er lige med. Ja, jeg har
været til lægen og har fået en kæmpe stor skinne på min arm på grund af en håndledsskade. Så jeg skal have sådan en enorm skinne på, der gør det lidt svært at skrive. Yes, så tager jeg punktet Q's koordinater og minuser med X's eller P's koordinater. Minus 12, så plus 12. 4 minus 0, som der egentlig bare er minus 4. Yes, så opskriver vi parameterfremstillingen. X og Y og Z er lige med 14, og der kan vi bare tage en af vores punkter, og jeg tager bare punktet P. Plus T, og så vores vektor, som er minus 6, 14, minus 4. Og det er altså parameterfremstillingen for den. Yes. B. En linje M har parameterfremstillingen bla bla bla. Undersøg om de to linjer er parallelle, vindskæve eller skærer hinanden. Der starter jeg med at tjekke om de er parallelle. Og det gør jeg ved at tage min vektor fra før, som var minus 6 over 14 og minus 4. Nej. Nu laver jeg koks i den. Jeg tager min normalvektor her og sætter lige med t den anden normalvektor, som er 1 over 3 over minus 1. Og for at den så skal være parallel, så skal jeg kunne bestemme en t-værdi, som der gør, at alle de sider på højre siden her kommer til at være identiske med dem på venstre siden. Men det kan så ikke lade sig gøre, fordi at hvis jeg skulle have minus 1 til at give minus 6, så skulle t være lige med minus 6, og så vil 3 ikke give 14, og minus 1 vil ikke give minus 4. Så de er altså ikke parallelle. Så jeg vil så undersøge om de så skærer hinanden. Og til det, der skal jeg bestemme, der tager udgangspunkt i de to linjer, og så bestemmer jeg x-koordinaterne ligning L. Ja, første linje kalder vi for L, og 14 minus 6t på den her. Fordi at jeg havde mit 14 her, og mit 6 der, 14, og så de 6, så jeg siger 14 minus 6t, altså ligesom det stod heroppe. Og så gør jeg lige sådan med y-koordinaten, lige med minus 12 plus 14t. Og jeg gør så det samme for det med den anden ligning, som jeg kalder linje M. Og så ym er lige med minus 2 plus 3s. Yes. Og så sætter jeg så dem lige med hinanden. Så jeg siger 14 minus 6t er lige med 3 plus 1s. Jeg sætter altså x i linje L og lige med x i linje M. Og gør det efter lige sådan med y'erne. Og siger minus 12 plus 14t er lige med
minus 2 plus 3s. Ændrer de andre to der til s, fordi jeg skal finde to forskellige værdier, så nytter det ikke, at de begge to hedder t. Så får jeg t er lige med 1,34 og s er lige med 2,9394. Yes, og så bliver de her t og s værdier så indsat i en sæt til L eller sæt til M, som der kommer til at blive opstillet ligesom dem ovenover, men hvor t så vil blive erstattet med ovenstående værdier. Så den hedder sæt til L er altså lige med 0 minus 4t er lige med 0 minus 4 gange min t-værdi heroppe, som så vil være lige med minus 5,375. Så jeg der samme procedure for linjen M, så får 5 minus 1t eller s lige med 5 minus 1 gange 2, gange min s værdi heroppe, og den er så 2,06. Og da vi så får to forskellige værdier her, der betyder det så, at det ikke har nogen skæringspunkter. Så ja, da det så ikke har nogen skæringspunkter og heller ikke er parallelle, så må det altså være vindskæve. Opgave 3. Opstil en ligning for planen, der har normalvektoren n og går gennem punktet P. Yes. Så lyder den 2 til x minus 6. 2 fordi at det er normalvektorens x-koordinat, og 6 fordi det er x-koordinatet til punktet. Plus, og så samme procedure for y-værdier. Y minus, men så er det så også minus 2, så siger vi bare y plus 2. Plus, og ja, der kan vi bare sige minus 4. Sæt til minus 0, så der kan vi bare sige 4 gange sæt. Vi skriver den bare lige ind, fordi vi skal bruge den til næste alligevel. Yes, lige med 0. Sådan lyder ligningen for planen. Undersøg om punktet Q ligger i planen. Så indsætter jeg de værdier som Q har i de pladser hvor der står x, y og z. Så indsætter jeg dens x, y og z værdier. Så den kommer til at se sådan her. 2 til 0 minus 6 plus 3 til 2 plus 2 minus 4 til 3 minus 0. Og det er så lige med minus 12. Da det her det så giver minus 12 i stedet for at give 0, som det burde, så ligger punktet altså ikke i ligningen. Yes. Tak for denne gang.